Da regeringen lancerede den nye folkeskolereform, var det med det klare formål at skabe en folkeskole i verdensklasse. Men virkeligheden er, at reformen har medført et øget pres på lærerne. Masseopsigelser, stressfremkaldt sygefravær, forøgelse af vikartimer og reduceret samvær med elever er efterhånden de overskrifter, der stjæler opmærksomheden fra drømmen om at få en folkeskole i verdensklasse. Hos Teachflow ønsker vi at hjælpe den danske folkeskoles lærere, fordi de om nogle er et fundament, vi alle har til fælles. Teachflow er kort sagt en digital platform, hvis design 100% er udarbejdet på basis af læringsmålstyret undervisning, elevevaluering og årsplanstilrettelæggelse. Det vil sige, at lærerne med Teachflow kan samle alle deres undervisnings-, planlægnings- og evalueringsaktiviteter et sted. Med et simpelt og brugervenligt interface hjælper Teachflow lærerne med at holde overblikket samt opfylde folkeskolereformens nye krav. Derudover har lærerne frihed til at tilpasse Teachflows brugerflader deres egne præferencer. Teachflow pålægger ikke lærerne fastlåste brugsrammer. Hos Teachflow stoler vi på lærernes faglige ballast i forhold til planlægning og evaluering. Men samtidig mener vi, at disse processer kan strømlines, således at lærerne ikke skal spilde tid og ressourcer på fortolkning og tilpasning til folkeskolereformens mange forandringer. Teachflow skaber værdi ved at skabe tid. Alle fortjener en folkeskole, hvor lærerne har tid og overskud til at være den bedste udgave af sig selv. Teknikken bag Teachflow er færdigudviklet. Det næste skridt er derfor finansiering til programmering. Vi håber at have vakt jeres interesse, og at I vælger at støtte vores idé, så vi alle kan få en folkeskole i verdensklasse.